Kio. Mit navn er Satra Uhaya Abdov. Camus NC House. Vi skal diskutere noget eksistentialisme lige nu. For ellers. Okay. Men eksistentialisme, så vidt jeg har forstået, så handler eksistentialisme om alt er meningsløst, undtagen den mening, du selv skaber. Jeg mener som Camus, at det moderne menneskes tilstedeværelse er gentagen og helvede styret af love og regler, og at den eneste glæde eller mening er at bryde reglerne. Så vi er altså uenige. Ja, det ser sådan ud. Hvor kan vi da blive enige? Jo, altså Kierkegaard har jo en mening, der lå delvist i midten af vores holdninger. Hvad mener du med det? Jo, altså han var i hvert fald enig med at sige, at der ikke er nogen mening i noget. Han mente også, at mennesket skulle igennem nogle stadier, før det var dannet. Hvad er de forskellige stadier? Jo, først er der spidsborgen. Spidsborgen har ikke set valget og prøver bare ikke at skille sig ud. Ironikeren, som har set valget, men vælger ikke at leve det ud i livet og er derfor sur og misundelig. Og til sidst har vi etikeren, som har set valget og har valgt at tørre det. Han eller hun er derfor lykkelig. Så har vi æstetikeren, som har set valget, men valgt ikke at vælge, og en sand livsnyder ikke. Det har jeg læst på Wikipedia. Jo, det er rigtigt. Men lad være at tro på alt, hvad Wikipedia skriver, så jeg havde faktisk ret. Jeg for en gang skyld havde du.